The TikTok too. But mom, I just started, please. Can I say no more? I just need one shot. You keep saying that, one shot, all you keep saying. Let's go, come at me. It's your boy, King Karan. Quit hiding. You need wins, I got wins. I'll carry you any day. King Karan in the house, I'll clap you any day. All behind in a bush, me and the Texas can push. You see what we're building, you're walking the shield, it's all been quiet, shush. Nobody competing with this, I'm really competing with this. You're missing your shots, right? You would not believe. Pas på, Femina. Jeres foragt for mænd er lidt for tydelig her. True story. True. Bang. Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой. No. Bang. True story. This movie sucks. The movie hasn't even started. These are just trailers. Yeah, shut up, Courtney. What's the movie about? Iceberg. What? I've already seen Titanic. No, it's about this spy who lives in an iceberg. How the hell is that possible? Iceberg? It's a country, Chloe. There's no country called Iceberg, you stupid bitch. It's literally on a map. Iceberg isn't a country. It's Iceland. You clearly don't know your biology. He's gonna get shot. Told you. And now he's gonna jump out of the window. He'll probably go back to... Chloe, shut the f***. Kunne du godt tænke dig at blive danser ligesom mor og far, eller vil hellere være bjergbestiger, eller... Abscesses are common. Yo, you know. Nice car. What you do for a living? Yeah. Drugs trading. For the love of God, don't just sit there the entire time and let the whole 10 minutes play. I don't want this bitch ass cake anyway, because I got another one. I don't want this bitch ass cake anyway, because I got another one. Alle mænd lyver, jeg vil aldrig se en tyk pige med en tyk bitch emoji. True. Ses bro. Skal jeg bare skrive til dig senere? Har du mig på Skype? Nej. Okay, så får du lige min Skype nu, og så bare skriv til mig på Skype, eller ring til mig på Skype. Bror, hvad tænker du, vi spiser her? Skal vi se på Jensens bøfhus? Bro, jeg kunne fucking godt bruge en Mac'en lige nu. Ved du hvad jeg godt kunne bruge? Hvad? Kartoffelporresuppe, bro. Bro, har du egentlig en smag? Nej, men jeg har nogle nikotinplaster. En dag i mit liv som ung millionær. Jeg faster hver dag indtil middag. Derfor starter jeg morgen ud med meditation og god musik. Så tager jeg på Dangleterre, hvor jeg træner hver dag. Team, svømmer 500 meter og går i dampbad og sauna. Derefter står dagen på team og kundemøder. Masser af mails og løbende forhandlinger. Aften byder typisk på middag med en forretningspartner, hvor vi kombinerer business and pleasure. Dagen sluttes oftest af til en god film på Disney Plus. Og det er op til weekenden, tager jeg typisk på forretningsrejse til Spanien eller en byferie i 3 dage. En dag i mit... Den tager bare lige helt casual på Dangleterre. Welcome to Doggy Club. What you gonna do with all that junk? All that junk inside your trunk. I'ma get good. Kæft en kedelig dag, mand. En dag i mit liv som ung. Nu så jeg en af de andre TikToks, han lavede her forleden. Hvad er det for en? Det hele det handler basically bare om, han er millionær. Men det er den her, tror jeg. It's a hard knock. Det er vist hans kontor, det der. Så du ved, han har bare købt mange af møblerne i kontoret. Sådan der. Fedt nok, man tjener mange penge, men det er sådan lidt. Altså, er det så vigtigt at snakke så højt om, at man har købt 2-3 ægget i virksomheden, som basically bare er en god investering, og så har det på sit kontor. Det er, hvad det er. Premium voksen YouTube-sider. Hvis det er weekend, så rammer vi lige Spanien. I'm still talking from the block. Used to have a little, now I have a lot. Everywhere I go, people know where I came from. Don't get fooled by the rocks that I got. I'm still. Så der bakker janteloven op? Næh, så bare lige at fortælle virkeligheden. I mean, it's alright, like...
overrated as fuck, in my opinion. I mean, it's alright, like... It's alpha. You'll never forgive us for killing... Man må gerne synes, man er bedre end andre. Man må gerne... Eller, man er ikke mere værd end andre, men man må gerne synes, man er bedre end andre. Og det er, hvor man synes alle de der ting der. Men altså, hvis man sidder og shower for helt vildt, og man smider de ansigter på folk, så skal man acceptere, at folk er sådan lidt vildt glade. Folk, der har travlt med at snakke om, hvor godt de har det, og hvor godt de lever. Det er sådan, hvis man er behov for at pointere det, så er det nok, fordi man sådan prøver at holde en eller anden facade op. Det er ligesom folk, du ved, på Instagram og sådan noget der. Dem, der har det bedste forhold i verden, det er dem, der ikke sådan, du ved, poster helt vildt meget med det. Fordi at på sociale medier, der kan du sådan skabe en falsk virkelighed af, at alting er perfekt. Men du ved, dem, der faktisk har det godt, du ved, de har nok bare fint op med en anden selskab og så videre. Misforstod dig en smule før? Nå, nej. Men jeg ved ikke, hvor meget motivation det er at stille en... Her er en dyr stol. Her er en iPhone. Her er det 5.000 kroners kamera. Her er 50.000 kroners kamera. 10.000 kroners kamera. Så, nu har jeg lyst til at stoppe klokken 6 om morgenen hver dag og bare give den en ekstra skælde. Men hvis du ikke svømmer 500 meter på dangle hver dag, er livet så værd at leve? Jamen, det er sådan lidt, du ved. Jeg har respekt for de mennesker, som er humble. Du ved, man kan bare se, de giver den gas, man kan se, de fyrer af, man kan se, de lever det deres vildeste liv, og de har fucking meget succes. Men de er bare nede på jorden, og de er bare mega chill med det. POV, Jackstar, det er så millionær. Altså, jeg er da selv millionær, jeg har en lejlighed, der er ikke noget vildt ved at være millionær. Vi har i mange gange været igennem folk, der flasher, viser, hvor vildt de har det, og det ene og det andet. At du har en rigtig dyr bil, betyder bare, at du vælger at bruge 20-30.000 om måneden på at smide mod vinduet, frem for at lægge dem i aktier, så på længere sigt, du kan have det godt, om 50, eller når du er 50-60 år. Altså, at være i fucking min alder, og så købe mega dyre ting og leve et eller andet mega dyrt expensive liv, det er fucking dumt, fordi det er de helt unge år, som der er de bedste år, og så investerer i. Du bruger kun penge på skins i Fortnite. Det er løgn, siger man, der lige har brugt 16.000 på en mixer. Igen, en investering i mig selv og i total i orden. Musik, smag. Altså, jeg siger bare til at prøv lige en DJ-pull, ikke? Det er content. Prøv lige overvej mig, der lige fyrer noget... Mig, der lige fyrer noget losing, ikke? Over i Lasse med Hatten style. Style. Jeg kommer, når jeg lærer at bruge den pult i går, jeg kommer til at lave så mange dumme ting. Det er hattens skyld. Jeg er 100% enig med, at jeg har også lidt mentalitet, at unge mennesker skal også investere i sig selv og hygge sig. 100%. Altså, den der pult, jeg har købt, jeg kan ikke finde ud af at bruge en DJ-pult, men jeg investerer i, at jeg synes, det er sjovt at, du ved, at være på klub, og jeg synes, det er spændende, det med, at man kan, du ved, mix musik sammen, og man har en totalt ordentlig musiksmag, og man kan styre viben og alt det der styre publikum. Det synes jeg er mega interessant. Så det vil jeg gerne lege lidt med, du ved. Investere lidt i mig selv. Tag byen ud og opleve nogle ting. Tag ud og rejse noget der. Men nej, til Spanien hver weekend og svømme 500 meter på dangle hver dag, så lever du ikke livet. Så, altså, så umiddelbart det godt. Det er ikke fordi, vi snakker Amaranth bathtub water i hele svømmehallen på dangle. Jeg er ret sikker på, at handicapsvømmehallen i Vadum, den har lige så dejlig vand. Og gus i Skansebadet koster 75 kroner for en dag. Og det er sneakers. Jeg kan ikke engang tage en sokker på, men jeg kan sagtens det. Det er ikke så svært. Nej, det er det. Det er ikke fordi, de hælder 500 liter kildevand i den fucking pool. Nej, det er true. Jeg ved ikke, tak. Jeg skal lige sætte den igennem først. Det er bare en skud dag jo, men når den først var færdig i morgen, så var det sådan lidt late. Hvis jeg gerne vil færdig sådan fredag lørdag. Så man kan nå at ændre nogle ting. Hvad fuck er det der? Kæmpe OD. Min far har endelig ladt mig spise nudler. Hvorfor er det ikke lige? Så nu spiser jeg nudler og spiller Fortnite. Ja, tjok. Og jeg spiser også gurk. Ja, tjok. Pussy tight, pussy clean, pussy fresh. Pussy pretty, pussy fat full of flesh. Choose a strain, show me panty mesh. Wall not dead like dog, I'm in the rest. What? Hvad så? Hvad laver du? Jeg arbejder. Mor og far kysser. Yeah,
Jeg slikker sol. Nogle gange, jeg slikker noget andet også. Skal du ikke snart flytte ind? Haha, fjollet idé, fjollet idé. Valder flytter ikke ud, han skal bare på ferie i lang tid. Så flytter jeg ind. Du tør ikke. Jeg venter bare på, at vi skal holde lagen lange. Lange? Hvorfor? Jeg har da lige købt en mixer, jeg skal da, eller en pult, jeg skal da lære. Så tør jeg ikke have mig i brugende. Slim kan du heller ikke være. Der er helt lortet. Hørte du det der? På alt, det var et kanonslag. Kæft for nogen, der er med håndgranater. Hvordan har du lave Aya? Det er mig, der gør det. Jamen, kunne man se noget ud fra vinduet af? Kunne I se, hvad der skete? Udtegn adresse. Ja, der kom i hvidt blink. Har det ikke bare været ude for broen af? På tre uger har det her nummer fået flere visninger på YouTube, end Wulf og Venner 2019 har på 2 år. Og selvfølgelig har den flere views end mit show. For den musikvideo har jo alt. Feste med heste, dyrevelfærd. Drengene er de bedste. Og flyvende info. Og så kan jeg komme til at vise en adresse i deres nyeste video. Det er ret åbenlyst, hvor de bor i forhold til, når de har vlogget og sådan noget der. Fuck the bitch. Hvad kaldte du mig? Hvad kaldte du mig? Bitch. Wait, det gider jeg ikke. Wait. Selv fra Vanget. Jeg er fra Gentofte, skat. Gentofte. Du behøver ikke at... Det er just dancing at crosswalk. In this house, we honor good old-fashioned values. But most importantly, we drink mug. Mug. Does that hurt your feelings, you little snowflake? I nordvest af alle steder, der ligger en kirke, du sikkert ikke kender til, men helt klart burde tjekke ud. Grundtvigs Kirke. Oh no, gas prices are so high and I drive a big old truck. I don't give a fuck, I made the bad decision. I'm gonna live with my consequences. Oh no, gas prices are so high and I drive a big old truck. I don't give a fuck, I made the bad decision. Ben! Hey yo, Ben, is my dog pretty? Yes. Really? No. Ben, what? What did you want, what? Say it again! Yes. Say it again! Oh, sol og palmer og kællinger. Oh, sol og palmer og kære. Skildige underretninger. Så det plejer at stå, det ved jeg ikke. Folkeskoler. Social. Seksualundervisning, Simone. Det er ikke hjemmekundskab. Ja, hvad mindre vi skal bage for nogen? Du skal holde din mund, Mark. Det er ikke dig, der er hovedperson i dag. At få børn, det er virkelig ikke en dans for roset. Det er et helvede, skulle jeg helst sige. Ej, jeg tager til alvor forventer kvalitetstid. Rookie mistake. Very good, very nice. Very good, very nice. Hello, sexy banana. Kung Fu Panda. Nigga stay sipping on that panda. Det der fucking filter der. Hvad ved du lige at betale kontrakt, gør du råbe, hvem kan ikke komme ind? Come give me a tune.
te doy lo que tú quieras, báilame en el... Fuck the healer, man! Jeg skal bare ud. Jeg er så hissig. Jeg kan ikke... Fuck det hele, mand! Så er der lige nogle fucking 18-årige, der kører galt i deres fars Porsche. True. Jeg er gay, umiddelbart. Jeg er gay, umiddelbart. Small guys can relate. Du har i hvert fald ikke været helt heroppe og gøre rent. Du har i hvert fald ikke været hernede og gøre rent. Du har i hvert fald ikke været helt her bag skabet og gøre rent. I was wondering if somebody could like photoshop wings on. Har du 6 måneder? My dad died a couple days ago. Far Abdullahs daglige færden til tavlen for at forstå emnet bedre. Det bliver positivt, så det ikke er sikkert. Okay, nu hvis ikke jeg sætter det i anden, så får jeg nogen af dem, bliver I understand Spanish to a certain level. ¿Cuántos años tienes? Oh, London? I understand. Hesten, der bruger bedre end prodegaven. Nej, det er lige så god som prodegaven. Bare ikke trådløst. Min fod er lige fyldt 1300 år. I ved, hvad det betyder. Ej, okay, violation. Pas nu på med den musik, du plejer at lytte til. Den slags musik, eller den slags genre, de slags lyrikker, som der er i den musik, du plejer at lytte til, kan rent faktisk påvirke den måde, du ser verden på. Kender du det her med, at du har dine høretelefoner i, og du lytter til en vis sang, det kan være en romantisk sang, og du automatisk bare kigger på folk, og føler, at det nærmest er et soundtrack, altså dit liv er en film, og du rent faktisk bare begynder at smile til folk, fordi du lytter til en sang, der gør dig glad, eller at du lytter til en aggressiv sang, og du så automatisk bare tror, at alle folk er dine fjender. Pas på med den musik, du lytter til, og følg i min tid for flere psykologtips over. Sting. Skal du ikke være sammen med Aya? Jo, det kunne godt være. Aya? Skal vi være sammen? Hvad? Hvad dem? Hvad? Skal vi være sammen? Hvad fuck snakker du om? Hun siger, jamen så gør jeg, hvad jeg skal det.